Og kæft, han trækker den også langt, altså. Prøver han at battle Søren Ryge i, hvor langt man kan trække ting? Jeg bærer mere, end jeg kan få. Langt mere, end jeg kan nå. Jeg har et temperament for to. Og kan ikke falde til ro. Når de andre ser på dig, tror jeg, du går fra mig. Og mange gange var det mig, der blev vred. Og dine tårer løb med min samvittighed. Selv min allerbedste ven kan jeg såre til det igen. Dine kræfter rækker langt, skønt jeg gør dig livet trangt. Nu er jeg ked af, hvad jeg ikke gav. Jeg er ked af alle de ting, jeg sagde. Jeg mente det jo ikke nær så slemt. Var for hård igen. Hvornår bliver det glemt? Jeg ved det godt. Så skal du som vækstfaktordommer lige på den tidspunkt sige tak.